Hej og velkommen til denne første video i vores serie om Microsoft Intune her i 2025. Jeg hedder Alexander. Jeg hedder Simon, og vores tanke er at guide jer igennem, hvordan vi starter fra en tom tenant og prøver at aktivere alle de forskellige features, der nu ligger i Microsoft Cloud-universet. Så det er det, der er tanken. Og ja, vi taler dansk, og vi kører det på dansk. Og så må vi se, om vi skal ændre retning senere hen. Men det er i hvert fald tanken, som det er lige nu. Så i dag, der var tanken egentlig, Alexander, at vi har simpelthen startet en helt frisk til. Den er helt tom. Og så tænker jeg, at vi bare vil guide os igennem derfra, hvad skal vi kigge på af ting, der skal aktiveres, og hvad for nogle områder skal vi berøre. Det var i hvert fald den tanke, jeg havde. Ja, og jeg tænker, at konceptet er, at jeg fører musen, og du fortæller mig, hvad jeg skal gøre, så vi får klikket lidt rundt i de forskellige ting, vi skal igennem. Som en god plan. Så hvor starter vi? Ja. Du går på portal.azure.com. Så hvis du går op i venstre hjørne og klikker på de 3 streger. Yes. Og så klikker vi lige ned på Microsoft Entra ID. Ja. Og så klikker du lige på Manage ud til venstre. Hvor der nu. Yes. Så vil jeg gerne lige ned under licenser. I det her tilfælde her, der har vi, hvis du så lige tager Manage. Yes. Og All Products. Yes. Så har vi i det her tilfælde simpelthen gået all in. Så vi har en E5 af EMS'en og en E5 af Windows. Så vi både får alt det ligger over i Entra ID P2, og vi får alt det ligger over i Windows-universet i forhold til Defender P2. Men så meget kommer vi ikke omkring i dag, men vi kommer omkring de største ting. Så, så det er, de er aktiveret, og hvad kan man sige, EMS'en, den er assignet, så det er jo sådan set rigtig fint. Du kan godt lige assigne egentlig, hvis du lige assigner Windows'en til dig selv. Ja. Så hvis du klikker på, hvis du egentlig går tilbage. Ja. Og helt ud til dig selv. Ja, helt op på home, og så de prøver at finde dig selv en gang. Yes. Så lad os lige få designet den hurtigt, sådan, så den er klar. Det er ham der. Jeps. Det er licenser. Ja. Ja. Og den er flyttet til det nye management. Ja. Herover. Det er rigtigt. Sådan. Men ikke desto mindre. Det var det forkerte. Det var den anden, du skulle ind på. Det var Windows'en. Det er rigtigt. Så var det derfor, der ikke var nogen tilbage. Der. Sådan der. Så nu har vi en licens. Yep. Så hvis du åbner et nyt tab. Ja. Og går på intune.microsoft.com. Så den måde, er rimelig blank. Ja, og man kan sige, det der er det gode, det er alt er grønt her. Det betyder, at der er hul igennem. Og der er en licens aktiveret. Yes. Så det ser jo sådan set rigtig godt ud. Det er super, ja. Så det jeg godt kunne tænke mig, det var, at vi lige sådan klikkede igennem. Så hvis du lige prøver at gå under devices en gang. Ja. Der er lige en skip på den. Så kan man sige her, og igen, vi starter helt fra bunden, helt fra scratch, og lige sådan tager jeg igennem, hvad er det man kan herinde i den her konsol, og hvordan er elementerne delt op. Men herinde, der har man under devices, der har man simpelthen et overblik over de enkelte områder.
Så man kan sige Intune, så kan du se her, det dækker både Windows, iOS, Mac, Android og Linux. Og så har vi device onboarding-delen, hvor der er Windows 365 og enrollment. Det vender vi lige tilbage til. Det, der er ret interessant der, det er, hvis du klikker for eksempel op på Windows, Ja. så ud til venstre, så får du alt, hvad der dækker kun Windows under Manage Device. Så det vil sige, alle dine konfigurationer, compliance, scripts og så videre, det gælder kun i Windows-universet, om man så må sige. Ja. Hvis du prøver at klikke en tilbage. Ja, og man kan sige, det er måske ikke så tydeligt lige nu, men når det vælter ind med devices, så kan det være et super fedt måde lige at fokusere på den platform, man nu gerne vil ramme, ved at klikke ind under den enkelte OS-platform. Ja. Præcis. Så du kan lige prøve at tage matten en gang, bare lige for at klikke på den, så kan du se, at det er sådan set det samme. Så dækker den configurations, compliance, scripts og så videre. Yes. Og så hvis du klikker tilbage igen, så igen, så det der er, når du klikker ned på configurations nedenunder manage device, så er det på tværs af alle enheder. Det har sin fordel, og det har sine ulemper. Ja. Ja, man kan da godt nogle gange blive lige lidt forvirret over, hvis man kigger herude, og man har rigtig mange policies. Igen, så er det meget fedt at kunne springe op på de OS-specifikke. Så helt enig. Ja, det kommer vi tilbage til i forhold til navnestandard, hvordan det skal sættes op. Så det er sådan lige, hvad kan man sige, det overblik, man har derinde. Så har man faktisk også en lille smule længere nede, så har man det her Group Policy Analytics. Der har man faktisk mulighed for at importere GPO'er. Det vil sige, du har din eksisterende traditionelle infrastruktur i dag, hvor du har dine GPO'er, og den kan du faktisk eksportere og så importere direkte her. Også noget, vi kommer skarpt tilbage til. Jeg har også en masse anbefalinger til, hvordan vi faktisk kan bruge det her værktøj her. Så men der er en masse muligheder der. Ja, fordi... Ja, det var bare lige for at sige, at hvis man er ny i, hvad kan man sige, Intune-verdenen og kommer fra SSM og GPO'er, så kunne det jo være, at man sad og tænkte configuration. Hvad er det for en størrelse? Hvor rammer det lige i forhold til GPO'er og den mere traditionelle verden? Præcis. Men det er der, de vil havne, kan man sige. Til det. Ja. Og som du kan se også på det her billede her, så har du en migrate-knap, der er lige grayed out, fordi der selvfølgelig er jo helt top, men på et tidspunkt, så når vi importerer GPO'er her, så kan vi faktisk migrere dem direkte til settings catalog configuration profiles. Men meget mere om det senere. Lige præcis. Jeg tror vil jeg lige springe over. Ja. Policy sets. Ja. Den ved jeg, den har du på et tidspunkt været svært glad for. Det var jeg, fordi man kunne lave, hvad kan man sige, som ordet antyder, et policy set, og siger, jamen, hvad kan man sige, en afdeling eller en personatype i en virksomhed, kunne man bygge sådan et framework op omkring og sige, at de skal have de her 8 apps, de skal have de her 6 policies og en compliance politik. Det kunne jeg bygge sammen i et view, et policy set view, og det som udgangspunkt gav det egentlig et okay overview. Men jeg har trukket lidt tilbage på det igen senere, fordi at det bliver noget rod lidt længere ned ad vejen, når de her 2 personer er begyndt at krydse hinanden med forskellige settings og så videre. Og så har jeg også hørt en lille fugl synge om, at Microsoft ikke længere anbefaler det som gangbar løsning, fordi de egentlig er ved at nedlægge det lidt igen, tror jeg. Det har været i preview. Det er i preview, og det har altid været i preview.
Ja. Og det er på et event, jeg hørte sidste år, der sagde de, at det skulle man ikke bruge mere. Præcis. Og så tror jeg, at lige en anden ting, og det kommer vi til at sige flere gange, det er det her med, at der altid er en undtagelse for reglen. Absolut. Så det vil sige, at når man så laver et policy set, så er der lige pludselig en undtagelse for dem, der får det her policy set. Ja. Og så bliver tingene en lille smule bøvlet. Præcis. Så ja. Nå, lad os klikke tilbage. Jeg tror ikke, vi kommer til at bruge det, men det er bare lige for at fortælle, at den er der, og det kommer Microsoft til at fjerne igen på et tidspunkt. Sandsynligvis, ja. Så er der device categories. Ja. Herinde, der har man mulighed for at sætte nogle forskellige device categories, som man så kan assigne til maskinerne. Mm. Det er aldrig rigtig noget, jeg har brugt aktivt. Jeg har brugt det et par enkelte gange hos kunder, der gerne ville vide, som ikke nødvendigvis ud fra brugeren vidste, hvor det her device tilhørte, altså en afdeling igen specifikt, eller en gren i virksomheden. Man skal dog vide, at den her category bliver sendt ud til alle devices. Det vil sige, at om du enroller en Mac, en Windows, en iOS eller en Android, så bliver brugeren promptet for at tage stilling til den her kategori. Og man kan ikke rigtig target en speciel device-kategori. Det er en global setting. Om jeg har fundet den sådan rigtig brugbar, altså til nogle specifikke scenarier har den været brugbar, men jeg vil sige, i den generelle opsætning bruger jeg den sjældent. Men også det der med, at brugeren skal tage et aktivt valg. Ja. Jeg mener dog, at der er et eller andet sted, hvor man kan sætte, at den ikke skal spørge brugeren. Men igen, det er ikke sådan rigtig noget, jeg har brugt aktivt. Nej. Men i lang tid har det været sådan, at den promptede brugeren, og brugeren vidste jo ikke, om de var lad os sige, om de var en Office-PC, eller om de var en udvikler-PC, eller hvad man nu brugte de her kategorier til. Det vidste brugerne jo ikke noget om. Nej. Så vi har brugt det nogle gange til lokationsspecifikke, så kan man sige, okay, sidder du i København, eller Aarhus, eller Aalborg, så kunne brugerne ligesom tjekke af, jamen jeg sidder på Aalborg-kontoret, og derfor kunne vi kategorisere nogle ting bygget op på sådan et framework, for eksempel. Og lad os springe videre. Jeg tror ikke, det er noget, vi kommer til. Det er ikke min fornemmelse, at vi kigger mere så meget ned i den del. Så er det her partnerportal. Prøv at trykke på den. Ja. Der er Dell og HP og Surface. Ja. Det kommer vi til at grave mere i. Men Microsoft, som jeg kan forstå, der har ligesom fundet nogle partnere og tabe ind i det her, hvor man kan lave noget ekstra konfiguration i forhold til BIOS og andet hardware styringer. Ja. Så det virker super interessant. Ja. Jeg har faktisk et sted lige i øjeblikket, hvor vi bruger Dell. Så det vil sige, at vi kan styre noget Dell-konfiguration på BIOS, altså med BIOS den vej igennem. Ja. Helt sikkert mere om det, når vi når et hardningsspor. Så tænker jeg, at vi når dybt derned i. Ja. Så prøv at klikke på Windows Update. Ja. Den er faktisk, den er ikke deprecated, men vi kommer til at absolut arbejde med Windows Update. Det er jo en helt hjørnesten af client management. Men vi styrer det faktisk primært over fra Windows Autopatch. Og Windows Autopatch tapper sig ind i det her univers i forhold til at sætte alle reglerne og så videre. Ja. Og der har man jo så både selvfølgelig sin ringe feature-opdatering, altså det vil sige fra Windows 10 til 11, og derliggende versioner. Så quality updates, og så driver updates osv. Så derinde, der kan man ligesom monitorere og styre de enkelte, hvad kan man sige, ringe opdateringer den vej.
Men det kommer vi meget mere tilbage til i forhold til Windows Auto Patch. Ja. Så er der Apple Updates. Det er der. Det er den gamle version. Det er den gamle måde at patche på. Men det skal vi nok også igen. Nu klikker vi bare lidt igennem det hele, men den her del her, i hvert fald med Apple Updates, det er den gamle måde at patche på. Og det betyder, at i dag, der hedder det DDM, Declarative Device Management opdateringer, som man bruger i stedet for til at patche sin iOS og Macs. Ja. Android, det er dig. Jamen, det her, det er et specifikt use case, hvor man kan dykke dybere ned i. Jeg tror, vi holder den på light-versionen i dag, i forhold til, at forskellige variationer af Android er også supporteret i Intune. Men der tror jeg, vi dykker dybere senere. Ja. Den er interessant. Det er den. Og det er jo faktisk en, der er sådan ret vigtig, vi bare sætter med det samme. Det kan vi sagtens. Det synes jeg i hvert fald, vi skal gøre. Jeg ser mange steder, at folk er lidt nervøse for at aktivere den her, og er lidt i tvivl om, hvor meget eller hvordan de så skal sætte den. Hvad plejer du at gøre? Jeg plejer at sætte den ud fra den gamle, hvad kan man sige? Man kan sige, det der er det essentielle her, det er, hvis du har co-managed maskiner eller hybrid joint maskiner, der kommer fra SSM og bliver synkroniseret over i Intune, så de er co-managed. Så kan man sige, så er der den her, vi kender det alle sammen, det her med, at den mister sit trust fra domænet af. Og det er jo typisk efter 3 måneder. Så jeg plejer egentlig at sætte den her også til det samme, så det er også 90 dage. Ja. Så det vil sige, at man bruger samme fremgangsmåde. Så det vil sige, at maskinen offline i mere end 60 dage, og det er alle devices. Så det er så på tværs af både af alle af Windows, iOS, Mac og så videre, at hvis de er offline mere end 90 dage, så bliver de simpelthen også slettet herfra. Vil du også gøre det i et cloud-only miljø? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror måske, jeg vil sætte den lidt højere. Ja. Også fordi, at der er barsel og andre ting, som kan gøre, at det kan måske forstyrre. Så måske vil jeg sætte den lidt højere. Jeg tror, en vigtig ting også måske lige at nævne, det er, at det her, det afspejler sig kun i Intune. Så det vil sige, når din maskine melder sig ind i Entra ID, og så bagefter over i Intune, så bliver den kun slettet her i Intune. Den bliver ikke slettet over i Entra ID. Nej, så der har den stadig et objekt. Ja. Og der findes lige nu ikke noget indbygget device cleanup derovre. Så der skal man selv lave noget. Men det kan vi nok kigge på et eller andet tidspunkt. Ja. Fedt. Så vi starter med 90. Så tager vi den derfra. Så er der filters. Det er en god en. Det er det. Det er faktisk, i forhold til det her policy sets, så synes jeg, at da filters kom, så var det ligesom det, der gav mening. At det var ligesom det, der gav, hvad kan man sige, hvor at så gav policy sets lige pludselig ikke mere mening. Fordi at det her, det kom. Du kan lige prøve at sige manage device, nu er den jo tom, kan man sige. Vi har ikke nogen enheder herinde, men bare lige for at skrive et eller andet her. Så de prøver at sige Windows et eller andet. Ikke så vigtigt. Bare et eller andet. 11. Yes. Der har også faktisk en masse muligheder for at ligesom sortere på enheder. Ja. Så det vil sige, at
Det kan jo være, at du laver en policy, og den assigner du. Det vil du typisk assigne til enten all devices eller all users, og så vil du lave et filter, som du sætter på bagefter. Så det vil sige, det kan være all devices, og så vælger du så, jamen jeg vil kun ramme, det kan for eksempel, typisk så bruger jeg den, der hedder involvement profiling. Ja, den her, ja. Ja, det kommer vi også tilbage til i forhold til autopilot-profilerne. Ja. Fordi den kan man så specificere her. Så det er sådan en, den bruger jeg rigtig meget i forhold til det. Det kan også være, det kan sagtens også være noget med modellen eller manufacturer. Ja. Så er vi tilbage til den der med partners, hvis man lige pludselig laver policies, der sætter et eller andet på BIOS til Dell eller Lenovo eller et eller andet. Jamen så har man et filter her, hvor man tjekker for den enkelte vendor, ikke? Det kunne også være noget med device ownership i forhold til, om det er en personal eller en corporate enhed i forhold til management af de forskellige kategorier. Der bruger jeg den i hvert fald også en del. Ja, og så der er faktisk de to nedenunder. Trust, altså hvis du lige pludselig har hybrid joint og Enter og de der ting, så er det også en rigtig, rigtig stærk måde, hvis du, det kan jo godt være, at du siger, jamen jeg har stadigvæk nogle maskiner som er co-managed, men de får stadigvæk GPO'er. Jamen så kan det jo godt være, at jeg vil have et filter, som siger, at jeg vil kun ramme alle de maskiner, som er hybrid joint, eller jeg vil kun ramme de maskiner, som er intra-joint. Jamen så kan jeg bruge det her filter her. Prøv at vælge det. Præcis. Så har du de forskellige. De her. Ja. Meget, meget stærkt. Det kommer vi helt til. Det kommer tilbage til mange gange. Det gør det er en hjørnesten i forhold til, lige så snart man snakker assignments af profiler, policies og applikationer osv. Bestemt. Helper support, der kan man har man nogle forskellige opslagsværker derinde, og det er faktisk også derinde igennem, man kan lave noget support til, eller sådan noget til Microsoft. Så tror jeg, vi vil dvæle så meget med. Ja. Og klik på apps en gang. Ja. Der har du faktisk lidt det samme som under devices, så der har du det som all apps. Det er så, hvis du prøver at klikke på den, det er så på tværs af alle enheder. Ja. Og så har du by platform, hvor du kan klikke på de enkelte by platform, og så har du ligesom sorteret på den måde. Ud fra om det er en Windows app, eller en iOS app, macOS app osv. Og så har du app protection policies og app configuration policies. Det er jo i forhold til primært til MDM-delen, ikke? Jo. Ja, der begynder dog at dukke lidt op i forhold til Edge-browseren, som jeg mener, man kan påvirke med app protection policies, og vist nok også noget configuration. Men det kan vi jo dykke ned i på et senere tidspunkt. Præcis. Prøv at klikke på den der policies for Office apps. Ja. Det er faktisk sådan lidt et snap-in. Så den tager faktisk fra en anden del, hvis du lige prøver at åbne et nyt tab. Og så prøv lige at gå på config.office.com. Så sign in der. Ja, for den her har jeg også fået en del spørgsmål på, hvornår man skal bruge den. Ja, det kommer vi tilbage til, men det er bare for at sige, at der er noget, hvis man går under customization her, ud til venstre, så har man det her, hvis du klikker på device configurations. Ja. Jeg er sikker på, at det er den. Ja, den der, altså den der policy management, der har du ligesom det her snap-in, så hvis du lige går tilbage til den andet tab. Ja. Så er det ligesom det, den viser her. Så lad os parkere det for en stund, men det er tab, det er ligesom det der, hvad kan man sige, input, der kommer derovre fra. Så er der policy sets. Den har vi været under. Der har været. Ja. Har du nogensinde brugt den her? Nej.
Det har jeg heller ikke. Ikke ude i den virkelige verden. Jeg har leget lidt med den, men ellers har jeg har aldrig fået den testet af ude i den virkelige verden. Okay. Men egentlig en meget sjov tanke, det her med, at man kan sætte hvad kan man sige, hvis man har en virksomhed, der går op i work-life balance, så kan man sætte for sine medarbejdere og sige, jamen I er på arbejde fra 8 til 4, og resten af tiden, der er din computer muted. Så man kan sætte sådan en regel, global regel, eller i hvert fald en target-regel, for at nu skal din computer være lidt mere stille. Så lader jeg klikke under policies. Så sige create policy. Ja. Ja. Yes. Fantastisk. Så er der sådan en her. Ja. Den har jeg aldrig rodet med. Jeg har aldrig brugt det. Den jeg har brugt den et par gange i forhold til bring your own device scenarie, og der taler vi i forhold til iOS og Android. Hvis du har, det er måske lige vi fast forwarder en lille smule, men hvis du har app protection policies på en telefon, du ikke administrerer, så kan man jo sige, så kan du ikke wipe telefonen, fordi du ikke administrerer telefonen. Du administrerer kun appsene, og det er herinde, du faktisk kan sende en wipe afsted til din company data, som ligger inde under for eksempel Outlook. Så hvis du har ALC/Intune Insider på din telefon, og den er managed, så kan man egentlig sige til min Outlook-app, du skal lige hive den profil ud af appen. Ret smart faktisk. Ideelt. Det er det. App categories. Ja. Jeg har egentlig aldrig rigtig brugt det aktivt. Nej, det er heller ikke. Heller ikke e-books. Heller ikke e-books, nej. Det er application-delen. Lad os springe videre til endpoint security derovre. Yes. Fordi at det er jo her, hvor man styrer alt omkring endpoint security til Windows og Mac og så videre. Men det er ligesom prøvet at holde det over i det her univers. Det jeg tror, man skal være klar over, det er, at lige præcis den her, der står som en af de første, disk encryption. Der tror jeg, hvis jeg lige sådan fra hoften husker rigtigt, så kan man sætte disk encryption, altså BitLocker. Det kan du sætte 3 forskellige steder i Intune. Ja. Så hvis vi lige prøver at gå dem igennem, de 3 steder. Det ene sted, det er selvfølgelig under disk encryption her. Der kan man sætte det. Så hvis man går under security baseline, her der har Microsoft, den er tredje øverst. Ja. Der har Microsoft indbygget en masse sådan nogle indbyggede security baselines. Og inde i de her security baseline, der ligger faktisk også aktivering af BitLocker som en del af det. Det her, det kommer vi til at rode os meget mere ned i. Men Microsoft er så venlige og hvad kan man sige, lægge de her security baseline til, så man ret nemt kan aktivere og på den måde selvfølgelig rulle ud. Men der ligger det også derinde i. Og så det sidste sted, det er jo selvfølgelig op under devices og så configurations. Så kan man derfra selvfølgelig lave en settings catalog og så også lave en BitLocker-regel der. Ja. Så lige prøver at sige select platform en gang, prøv lige en gang. Og så sige, altså over til højre på en policy der. Ja, til højre. Ja. Yes. Og så siger du settings catalog. Yes. Ja. Kom vi ikke rigtig omkring før. Men lad os bare lige prøve at skrive et eller andet der. Det er ikke så vigtigt. Bare lige skrive test. Så du trykker næste. Og så siger du add settings der. Herinde, der ligger der en lang række policies. Og det har eksisteret nu i
er 3 år, 3,5. Til at starte med, der var der kun de her andre templates. Men det her, det er rigtig, rigtig stærkt. Så man kan ligesom søge på tværs af, hvis du skriver Edge for eksempel. Så kommer der en masse med Edge. Du kan også prøve at skrive BitLocker. Så det er meget, meget nemt ligesom at arbejde med og finde policies og aktivere den her vej igen. Ja, og det her begynder igen også at smage lidt af GPO'er. I hvert fald sådan, hvad kan man sige, opsætningen af det. Fordi når man klikker noget af, så skal du herud og kunne konfigurere de enkelte settings. Præcis. Ja. Så det kommer vi til at grave meget mere ned i, men det er bare rigtig stærkt. Der var lige en ting, der lige undrer. Prøv lige at klikke der, og så lige lukke den der gang. Prøv at lukke den der, og så lige gå tilbage til Windows Configurations. Der var lige en ny en, den havde jeg altså ikke set før. Er vi på første video, hvor vi allerede opdager noget nyt? Vi gør lige sådan her, og jeg ved godt, hvor du så det, fordi det var her, og du tænkte på den der. Ja. Ja. Prøv lige at trykke på den. Create. Ja, så tryk på den der. Yes. Yes. Prøv lige at vælge BIOS-info. Så prøv lige at sige manufacture der. Ja. Og så tryk select. Prøv at se den. Det er det her, de har inkluderet nu i standardlicensen med, at du kan begynde at trække noget mere information omkring BIOS og niveauer og sådan noget, og så opbygge policies på det. Mindes jeg. Okay. Ja, det graver vi os mere ned i. Ja, det gør vi. Det bliver virkelig interessant. Ja. Hvis du prøver at gå tilbage ind på en security. Ja. Så kan man sige, der var baseline sat op. Og de ligger ligesom der, og den kan man tilføje og så videre. Så du prøver at tage den der security tasks. Den tror jeg faktisk aldrig, jeg har brugt. Nej. Så der kan man ligesom adressere nogle forskellige security tasks inden fra den vendor vulnerability og så videre. Ja, jeg mener det, hvis du har en hvad kan man sige, en ret hård opdeling mellem hvem der sidder og kigger på security og hvem der sidder og kigger på endpoints, så kan dem fra security ligesom assigne tasks over i Intune til dem, der sidder og administrerer endpoints. Præcis. Ja. Jeg har altså typisk nogle andre værktøjer til jo, så det er nok derfor, den aldrig rigtig har været sådan brugt. Der har man typisk ServiceNow eller noget andet. Ikke? Præcis. Så prøv at klikke på antivirus. Ja. Så her der har man alt omkring Defenderen. En rigtig interessant ting, hvis du lige prøver at trykke Create Policy på den der. Ja. Og så derover vælger platform. Der. Så vil den, så kan man sige, det der er interessant ved den her, hvis du lige trykker på Windows igen, det er, at du faktisk har her både Windows, Mac og Linux, og så har du Windows Config Manager. Windows Config Manager, det er i forhold til, hvis du styrer noget Defender fra Config Manager, så kan du styre nogle workloads og så videre. Men det, der er interessant her, det er, at du faktisk også, og det kommer vi også til at grave os mere ned i, det er, at du kan styre Windows, så er det ikke kun Windows klienter. Du kan faktisk også styre server her. Så det vil sige, at du har simpelthen mulighed for at styre din Defender på serverne fra Intune af. Det graver vi os, det kommer vi til at have en selvstændig chance omkring, hvordan det foregår. Men
Ja, der er i hvert fald nogle muligheder. Det er ikke helt betydeligt med, at de er managed i Intune, og du kan skubbe applikationer ud til din server, men til selve sikkerheden omkring Defender kan du styre fra Intune via Defender på endpoint. Så har du den der. Så har du som sagt disk encryption, du har firewall, du har endpoint privilege management. Det kræver en Intune, eller det kræver en licens til EPM, eller en Intune Suite licens. Det kommer vi også tilbage til. Ja. Men det er det her med at styre privilegiet. Altså du vil sige, du kan få dine brugere til at sige, at den her applikation her, den må de gerne køre som administrator. Og så, eller også må de kan prøve at spørge, om de må køre den, og så kan de lave en justification, og så ligger hele flowet derinde. Det kommer vi tilbage til. Så er der endpoint detection and response. Prøv at trykke på den. Herindefra, der kan man faktisk onboarde til Defender for endpoint. Så der laver man en policy, der fortæller, at klienterne skal onboardes over i Defender for endpoint. Så, og hvor meget logning og telemetri og så videre, de skal gøre. Så er der prøv at klikke på App Control for Business. Så App Control for Business, det er jo faktisk det, man også i populært tale kalder VDAC. Ja. Så det er jo den moderne af AppLogger. AppLogger, ja. Jeps. Så er der Attack Surface Reduction. Ja. Nej, jeg vil bare sige, at alt det her kommer vi jo til at dykke ned i, altså i selvstændige videoer, bare sådan, så hvis man sidder og råber af skærmen nu, og tænker, hvorfor snakker jeg ikke dybere, så kommer med. Ja, altså det er det første episode, og jeg tror lige, vi starter fra en tom tenant, og prøver lige at klikke os igennem de forskellige områder, og så må vi jo se, hvor hurtigt vi kan sætte kadencen op i forhold til at få produceret noget mere content. Så og grave os ned i alle de her forskellige områder. Så er der ASR, eller Attack Surface Reduction. Ja. Der sætter man de her forskellige Attack Surface Reduction regler, og der er, som jeg lige husker fra hoften, så er der omkring 19-20 stykker. At det er jo altid noget med, at du kan blokere for, at Office laver, hvad kan man sige, underprocesser og så videre, i forhold til at blokere diverse malware og andet grimt, man får tilsendt nu om dagen. Ja. Så er der account protection. Det er herinde, man sætter sådan noget som, Windows Hello. Og man sætter også sådan noget som, hvis man vil lave en ekstra konto i forhold til noget labs og styre det her Local Administrator Password Solution, så er der også herindefra, man styrer det. Og der er også den her anden Credential Guard, det styrer man også herindefra. Det kommer vi tilbage til. Device Compliance. Det er lidt sjovt, den er også lige der. Ja, den har jeg også altid undret mig lidt over, hvorfor den ligger jo både herude på forsiden, hvis man kan sige det sådan, den her, og både også herinde under, og så hedder den Device Compliance herinde. Men en vigtig komponent. Ja. Og Device Compliance, det er jo her, hvor man kan lave regler, altså policies til Windows-klienterne, hvor man måler på Windows-version, om de opfylder det specifikke sikkerhed, i forhold til, om de har en aktiv firewall, aktiv antivirus, anti-malware. Den har også en policy i forhold til, at hvad for det secure score, den har over for Defender for endpoint. Men alt det der kommer vi til at grave os ned i forhold til device compliance. Så er der conditional access. Ja. Det er jo dit område. det er mit område. Det er der du... jeg har spenderet en del timer inde i den portal i hvert fald. Det har vi begge to.
Ja. Der har vi begge to. Men, præcis. Men også men du er svært glad for det her framework, og det er også et framework, vi kommer tilbage til. Ja. Mange muligheder. Masser af muligheder. Ja. Så er der assignment failures, det giver lidt sig selv. Microsoft Defender for Endpoint, prøv at trykke på den. Så herinde, der kan man faktisk sætte, hvad kan man sige, forbindelsen op mellem Intune og Defender for Endpoint. Så det synes jeg egentlig bare, du skal gøre, det er bare at sætte den der over til on. Ja. Og så trykker du lige save der. Og hvad er det, den gør? Jamen, det gør egentlig det, at hvad hedder det, at den tager, hvad hedder det, din, det er sådan tovejs, så man kan sige, den her, den siger egentlig, at, hvad hedder det, hvordan skal de finde ordet for det? Så den tager egentlig og siger, de settings, som du har i din endpoint security, altså dem må du så gerne enforce. Ja. Så det vil sige, de settings, du har over i din Defender for Endpoint, dem må du gerne enforce ind i Intune. Og så det bliver den primære, eller ja. hvad? Ja. Ja. Der er faktisk også et sted over i Defender for Endpoint, vi lige skal enable noget. Ja. Men så er den sat. Jeps. Ja, help and support, den tænker jeg næsten giver sig selv. Ja. Ja. Reports, prøv at trykke på det. Ja. Et overset område, synes jeg egentlig mange, der er ikke ret mange, der kommer herinde så ofte, men egentlig rigtig meget information, man kan hive ud, hvis ellers man får kigget det rigtige sted, tror jeg. Ja, absolut. Ja. Jeg tror også, det man kan sige, det er, at der er nogle ting her, men hvis du klikker for eksempel op under devices, eller apps, men devices ud til venstre, helt ud i den venstre menu. Så under hver der er også en, der hedder monitor. Ja. Så der har man også nogle forskellige ting der. Prøv at klikke på den der for eksempel. Så har man også nogle rapporter her faktisk. Så her der har man jo egentlig discovered apps og så videre, så videre. Og det er på tværs af alle enheder. Så har man både Mac og iOS og Windows og så videre, så hvis du klikker på discovered apps, så er det på tværs af dem alle sammen. Altså vil man få alt, hvad eventuelle brugere selv har installeret, eller hvad der nu er sket ude på klienterne. Det er præcis. Det kan du så eksportere, og så lege i Excel, ikke? Så jo. Prøv at klikke på devices ud til venstre. Ja. Og så siger du monitors der. Ja. Der har du så også nogle rapporter der, som du ligesom kan trække ud i forhold til device compliance, updates og så videre dernede af. Så der er lidt af nogle genganger der, og så hvis du klikker tilbage til reports, så har du nogle forskellige ting der også. Ja. Det graver vi os længere ned i. Det gør vi. Jeg tror måske den, der er allermest interessant under denne her, det er, Endpoint Analytics. Ja. Det synes jeg bare, du skal trykke start på der. Den kan i hvert fald være god til at få et indblik i, hvordan ens devices kører. Præcis. Men det, der er det mest interessant under den her, det er, eller der, hvor jeg i hvert fald synes, den er meget interessant, i hvert fald når vi taler
Windows 10 til Windows 11, det er, hvis du klikker under Work from Anywhere. Ja. Og så op under Windows oppe i toppen i midten. Ja. Herinde, der vil du se en rapport, og der kan du se lidt ud til højre, der er en, der hedder Windows 11 Readiness og Reason og så videre. Så det vil sige, når du så har 1000 klienter inde i din Intune Windows 10, jamen så får du så en fin rapport herinde, hvor mange der er inde i Windows 11 klar. Eller hvis de allerede er opgraderet, så ser du det også her. Og hvis de så ikke er klar, eller de ikke er ready, så kommer der også en lille forklaring. Det kan være, at CPU'en ikke understøtter det, eller der er noget andet. De ikke har en TPM-chip, altså en 2.0 TPM-chip. Ja. Så vil det blive listet her. Og det er jo en rapport, man skal til at kigge lidt ind i forhold til, at Windows 10 udløber af support her i oktober 2025. Præcis. Så, Så den er absolut, det er i hvert fald den rapport, jeg bruger rigtig meget. Og så også i forhold til, det er, altså man kan sige, det man der så også herinde kan se, det er, og det kræver lige, at man måske har 2 torsdage ekstra i ugen. Men det er, at man klikker, når man har rigtig mange klienter, så kan man ind under model performance og device performance og så videre. Der kan man simpelthen begynde at se nogle trends. Så du kan simpelthen se, okay, denne her, du siger et eller andet, den her T eller X1 Generation 9 eller et eller andet Lenovo-model, jamen den kan vi se, den crasher på en eller anden applikation, eller maskinen crasher. Der er sådan, man kan se nogle forskellige trends herinde, i forhold til, om der er nogle modeller, der specifikt træder ud, i forhold til at ikke have det så godt. Og det kan jo så være på grund af opdateringer, eller BIOS, eller andre ting, som man måske skal tage affære på. Så det kræver vi mere ned i, når vi lige... Det kræver, at man har noget data. Ja. Men vi må se, om vi kan prøve at finde noget data, vi kan ligesom kigge ind i på den her måde. Bestemt. Så er der users. Så er der selvfølgelig users. Og det er jo sådan en lille smule, det er jo sådan set et snap-in fra hvad hedder det, fra Intro-ID. Users-delen. Det er egentlig bare det samme view. Det der nogle gange godt kan forvirre lidt, hvad kan man sige, folk, det er, hvis du for eksempel, nu har vi ikke nogen enheder inde, men hvis du for eksempel klikker på mig, på mit navn, og så klikker på devices ude til venstre, så vil man herinde, der vil man have listet alle de devices, men det er alle de devices, som jeg har logget på, og som stadigvæk optræder med mit navn i Entry-ID. Det har altså ikke noget med Intune at gøre, de her devices. Så det vil sige, hvis det er, altså det vil så sige gamle enheder, som vi nu har, hvor vi har sat dem til 90 dage, så skal de slettes fra Intune. Så det vil sige gamle enheder, der måske er 200 dage, eller længere, ældre, flere år gamle, så vil de måske stadigvæk optræde herinde, og det kan godt forvirre en lille smule. I forhold til, hvis du går op under devices ud til venstre, og så prøv at sige all devices der, og så sige all devices. Så kan du søge på mit navn herinde, og så vil du se de enheder, der er aktivt, jeg har, som kun findes i Intune. Ja. Og der bliver oftest, eller nogle gange blandet lidt rundt på de to, hvad der ligger i Entra, og hvad der ligger i Intune, i forhold til overblik. Lige præcis. Så der skal man lige, så det herinde, og man kan op i søgefeltet der kan man skrive UPN og hardware-navn og alt muligt andet, og så kommer det selvfølgelig frem. Og så hvis du skriver UPN, altså brugerens UPN, jamen så får du det, som brugeren har logget på tværs af det hele, altså både telefoner og Windows og Mac og så videre. Ikke? Men så hvis du går op under users og så devices, så er det selvfølgelig også det, der er tilknyttet brugeren, men det kan godt være enheder, som er retired og slukket og gamle, fordi der ikke er på samme måde oprydning.
Yes. Prøv at klikke på Groups. Ja. Og så prøv at klikke på All Groups. Ja. Så her, der kan man jo lave af grupperne, så siger New Group. Jeg tror, at det man lige skal være opmærksom på her, det er, at man typisk vælger man bare en security group, så giver man den navn, en eventuel description. Det kan altid være en god idé lige at eventuelt bare lige hvem der har oprettet den. Og så det her membership type, det er ret interessant. Så du prøver at klikke på den. Fordi man kan sige, her der kan du så sige assigned, så er det jo sådan meget manuelt. Det vil sige, når du opretter gruppen, så skal du så ligesom helst selv tilføje enten brugere eller enheder ind i gruppen. Så det er sådan helt den manuelle slagne vej. Det kan man selvfølgelig bygge ind i andre ting. Hvis man igen har ServiceNow og så videre, så kan man jo bygge noget automatik op på toppen af det. Til at nogle processer og noget flows, som ligesom tilføjer brugere eller maskiner ind i den her gruppe. Men ellers så er det helt manuelt, det foregår. Men der er så Dynamic Users, eller Device, hvor du trykker på en af dem. Og så siger du den der Add Dynamic Query. Så får du simpelthen mulighed for her at oprette på baggrund af en masse properties. Ja, så kan jeg sige for eksempel, at lige præcis. En bruger skal være enabled. Ja. Ja. Nu vil jeg trykke på den der property en gang til. Ja. Over forskellige ting. Og det er både på tværs af selvfølgelig brugere, men der er selvfølgelig også nogle maskine properties herinde. Det kommer vi tilbage til. Ja. Og så en anden ting, ja, det kommer vi også tilbage til, men det er, hvis du trykker validate rule, så kan man simpelthen teste med det samme, om den virker. Ja. Så, yep. Ja, og måske bare lige for hurtigt indskyde, at den her, den er jo egentlig også kigger over i Enter i dag, at det også er et direkte tool derover til, eller et snap-in derover fra. Fuldstændig. Ja. Så både users og group er direkte snap-in fra Enter i dag. Ja. Tenant-administration. Ja. Der har man lidt information om sin tenant, hvor den ligger hen og så videre. Connectors og status. Connector status, prøv at trykke på den. Ja. Ja. Vi har ikke sat noget op, men her der kan man ligesom se de forskellige connectors, man har mulighed for at konfigurere. Så der får man ligesom en fornemmelse af, hvis der er ting, der stopper med at virke, så kan det også være sådan et godt sted lige at tjekke, om der er nogle råd. En del i sådan nogle fejlsøgningssituationer, hvor man bliver ringet lidt hurtigt ud til en kunde eller et eller andet, som har et issue med, noget ikke vil indrullere, eller noget ikke vil lande rigtigt i Intune, eller så videre. Så er det som regel her, jeg starter med at kigge, bare lige for at konstatere, at alle, hvad kan man sige, kommunikationsveje til og fra Intune fungerer, eller ikke fungerer. Lige for det bekræftet i hvert fald. Ja. Helt enig. Den der service host der. Ja. Den er altså også, synes jeg, altså der er nogle gange, hvor man virkelig river sig selv i håret og bare tænker, hvad foregår der? Ja. Så er det også meget godt sted lige at tjekke, om der måske er nogle ting, der ikke virker sådan helt inde i Microsoft Datacenter. Ja, fordi man kan sige, at den her konstaterer, at alt virker på, at det, man selv har sat, kunne konfigurere og sætte op, hvor den her kigger på, altså det globale Microsoft-netværk, og siger, hvordan ser det ud i den store verden. Præcis. Ja. Helt enig. Så prøv at klikke på Remote Help derovre. Ja. Det er jo så lidt ind i det her Intune Suite-univers igen. Så
Så det vil sige, der har du Remote Help som en af de her komponenter, som en del af Intune Suiten. Hvor det her, det tapper ind, og hvor man har mulighed for, når brugerne laver request og så videre, så kan man lave noget monitorering herindfra. Og der er også en mulighed for at oprette nogle settings. Det graver vi os mere ned på et andet tidspunkt. Det er faktisk herindfra, at man lige har noget styring på den del. Ja. Så er der Tunnel Gateway. Det har du lidt viden om. Ja, den har jeg ikke arbejdet så meget med før. Nej, jeg har egentlig også brugt den i et scenarie, og det er jo sådan set en VPN, som gør, at du kan udstille for eksempel apps og lave en app per app VPN, lidt som vi også kender det fra sådan Zero Trust tankegang, at den her specifikke app, når du åbner den på en telefon, i det her eksempel, så selvom at telefonen befinder sig uden for enterprise netværk, så ringer den ind, eller via en VPN-forbindelse, ind til infrastrukturen og kan tilgå ressourcer på backenden. Ret fed feature, når man lige har behov for det. Der er mange andre, der begynder at lave noget, der minder om i forskellige variationer, men Microsoft har i hvert fald også deres egen udgave på det her. Ja, jeg tror, at ligesom med Remote Help, så er det her også en feature i det her Intune Suite add-on licensunivers. Ja. Så den er ikke inklusiv i de licenser, vi har lige nu. De her 2 E5 licenser, der er den ikke med. Nej. Så den kræver en Intune Suite. Eller man kan også købe den sådan helt separat. Jeg mener også, du kan købe den standalone, altså sige bare den. Ja. Det kan du også med Remote Help. Ja. Og det samme kan man også med den næste, Cloud PQI. Det kan man. Det kommer vi 100% tilbage til. Det gør vi. Fordi det er jo sådan et sted, hvor man, når man har sit, altså kan lave et oprettet certifikat. Så det vil sige, at man først opretter et rodcertifikat og et issue, og så kan man også få den her til ligesom at tale sammen i forhold til, at man i stedet for at have noget on-prem infrastruktur med en PKI og en NDES med SCEP, så kan man ligesom sætte det op direkte her. Og det er voldsomt simpelt i forhold til at skulle sætte en helt frisk on-prem PKI op, og med Intune certifikat connector op til Intune og så videre, så er det her rimelig medgørligt. Men det vil vi dykke meget mere ned i, ja. Så er der connectors and tokens. Ja. Og her der skal man sætte forskellige ting op, og kan sætte forskellige ting op. På tværs af både Windows og så videre. Jeg tror, at jeg sådan arbejder rigtig meget med Mac i øjeblikket. Så når man skal med Mac, og man skal have app eller VPP-apps ud, så under Apple for eksempel, så den her Apple VPP tokens, der skal man ligesom lave det her handshake mellem Apple og Intune i forhold til at sætte Apple eller det her certifikat op, sådan, så man kan få apps fra sin Apple Business Manager over i sin Intune. Så det kommer vi også tilbage til at lige sætte det op og sådan noget. Ja. Men ellers så er der jo både med Defender for Endpoint og så videre. Man kan også hvis du går ned på den, der hedder Partner Device Management. Skal jeg være sikker på, det er faktisk den gamle metode, hvis du lige klikker på den nedenunder. Ja. Så her der har man, hvis du prøver at sige Add Compliance Partner, så har man faktisk mulighed for at lave sådan nogle tredjeparts. Så kan man sætte op til tredjeparts MDM-værktøjer. Så det vil sige, hvis du for eksempel har til din Macs, der bruger du Jam,
jamen så kan du egentlig sætte Jamf Device Compliance op her, og så kan Jamf egentlig sende den compliance policy, de har mod Maxene. Den kan de rapportere. Den, der bliver rapporteret tilbage til Jamf, den sætter den så videre herover i Intune. Og på baggrund af conditional access og alle de her forskellige ting, så får man compliance policies på den måde. Og der er de så partneret op med alle de her forskellige. Jeg ved ikke, hvor meget du kommer til at grave ned i det, men der er i hvert fald nogle muligheder der. Der er muligheder, ja. Jeps. En så er der enkelt, jeg ikke kigger på, ja. Det var egentlig bare lige den her, i forhold til, rapportering og telemetri. Der plejer jeg lige at komme ind og tjekke, om den her er slået til i hvert fald, fordi det kan give noget mere over i reports og de andre, noget mere data at kigge på, hvis ikke den er slået til. Så vil jeg anbefale at slå den til. Mega vigtigt. Ja. Mega vigtigt. Ja, det var det. Skal vi bare sætte den til med det samme? Jo. Det er licensen. Ja. Og husk igen. Vi har dem. Ja, meget, meget vigtigt, at man lige får den der sat. Og du var ved at sige noget? Nej, det var bare det der næste dernede, TeamViewer connectoren. Så der har man en integration. Så det betyder faktisk, at man kan lave en connector her. Skal jeg jo lige passe på, hvad jeg siger her, men jeg mener ikke, at der bliver udviklet sådan super meget på det her. Altså det er ligesom, det fungerer, det kører, men det har ligesom sit state. Jeg tror Microsoft, de vil gerne push på med remote help i stedet for. Så det har ligesom sit state der. Men man kan sige, det man kan, det er, at man kan connecte sin TeamViewer tenant ind i det her. Så det vil sige, når brugeren ude fra deres company portal siger, jeg har brug for hjælp, så kan den via Intune lave et signal over i ens TeamViewer. Sådan så, hvis man finder devicet hen i Intune og siger connect via TeamViewer, så åbner den faktisk TeamViewer Management portalen osv. Der er nogle muligheder med integration der. Så er der ServiceNow. Den har faktisk ikke sådan rigtig arbejdet med, men der er masser af integration der, som man kan... det er som regel ServiceNow-folkene, der kigger ned i det der. Ja. Vi enabler det bare, og så er der nogle ServiceNow-folk, der... Præcis. Der tager den derfra. Ja. Så er der certifikatconnector. Ja. Det er jo i forhold til, når man har det her on-prem, som vi snakker om med Cloud PKI. Så hvis man ikke har Cloud PKI, men man har stadigvæk sin NDES og sin NDES on-prem, så bliver man nødt til at have den her certifikatconnector konfigureret. Ja. Det tænker jeg, at vi kigger på en session, hvor vi får en god kollega eller et eller andet. Ja. Så graver vi os ned i, hvad det her det kan. Prøv at klikke på den næste dernede. Ja. Det skal jeg være helt ærlig at sige, den har jeg faktisk ikke rigtig prøvet. Jeg skulle lige til at sige det samme. Det er ikke en, jeg er kommet i sådan rigtig voldsomt, fordi det... Okay. Notification type, prøv at trykke på den. Ja. Nederste, prøv at sige den der. Ja. Jeg har aldrig haft brug for det. Aldrig været omkring det. Nej. Så det må vi grave os ned i på et tidspunkt. Det må vi. Så er der troubleshoot og support derovre.
en ting der, en lille ting, og det kommer vi tilbage til, når vi har en klient, det er, at hvis man går nedenunder, når man har denne her, så kan man faktisk følge maskinen frem direkte der på usernavn. Så man får sådan et ret fedt overview her. Ja. Så på tværs, og så hvis du klikker på devices for eksempel, så kan du se hver enkelt maskine der, og så videre, så videre. Man får en masse god information direkte i forhold til den enkelte bruger, som er rigtig stærkt. Ja, det er faktisk et rigtig fint overview, og særligt i troubleshoot-sammenhæng, at man kan hurtigt få et overblik over den her bruger, og hvad applikationer, der er signet, og policies og så videre. Ja, præcis. Yep. Så det var jo sådan set et hurtigt gennemgang i forhold til Intune, og det var første episode. Det var jo et flyover af, hvad de enkelte menupunkter, hvad der ligger jo ind under de enkelte menupunkter, og så tager det jo bare fart herfra i forhold til, at vi graver os ned i de forskellige områder og emner. Så hvis der er specifikt er noget, du gerne vil høre mere om, og synes, at det her, det skal vi prioritere, vil jeg hellere sige, det her, det skal vi prioritere på listen over alt det, vi lige sådan har været omkring, så giv os endelig besked, sådan så vi kan fokusere i den retning, fordi man kan sige, at der er så mange ting at berøre. Bestemt. Det var i hvert fald lige min tanke i forhold til det her. Jeg ved allerede, at næste afsnit, der kigger vi ned i Windows Autopilot, og hvordan man sådan laver en basic konfiguration af at sætte Windows Autopilot op med en profil og en klient, og se, at den bliver onboardet. Så det er næste afsnit. Det bliver godt. Og så stikker det af derfra. Lige præcis. Jeg håber, I nød første afsnit, og vi ses snart. Har du mere at sige, Alex? Over and out.